Jeg træder ud af min port, mandag morgen. Så vanlig trafik rundt om hovedbanegården. Folk på den ene og den anden side af loven. Følger nogen mund med for oven. For hernede fortæller forsiderne mig, at hele verden går den forkerte vej. Jeg prøver på ikke at tro på alt hvad jeg læser. Jeg prøver på at tro på det bedste i mennesker. Der sidder 4 mænd på en trappesten. Tomme blikke, heroin. Byen vokser, kaster skygger. Byen kaster liv i stykker. Så hvordan kan jeg tænke på de penge jeg skal bruge? Om boligmarkedet må vender nu. Trækker hætten over hovedet, går over vejen. For må ikke det trækker op til regn. Hvor kommer det fra? Hvor ender det hen? Den du møder på vej er